Hjernen modtager konstant signaler fra kroppens nerver, og den kan vælge fuldstændig uden for vores kontrol, hvilke signaler den vil skrue op for, og hvilken den vil skrue ned for. Det gør den blandt andet ved at producere forskellige signalstoffer, som enten skruer op for nervernes signaler, eller andre signalstoffer, som skruer ned. Når en nerve den bliver påvirket med en tilstrækkelig kraft, så kan den udsende et beskyttelsessignal. Og det her signal det er altså ikke ensbetydende med smerte, men det advarer om en potentiel skade. Forestil dig, at en nerve i din fod bliver påvirket kraftigt nok til, at den udsender et beskyttelsessignal. Signalet det rejser her langs nerven og om til rygmarven og videre op til hjernen. Og her er det hjernens opgave at vurdere, hvor farligt er det her egentlig. Og netop det spørgsmål, det forsøger hjernen at besvare på baggrund af beskyttelsessignalet og al tilgængelig information fra blandt andet dine overbevisninger, tidligere erfaringer, andre sanser osv. Og det sker på et splitsekund og fuldstændig uden for vores viljestyrede kontrol. Og her kan der altså ske to ting. Det første, der kan ske, det er, at hvis vurderingen den bliver, okay, det her det er meget, meget farligt, jamen så vil hjernen udskille nogle signalstoffer til rygmarven, som skruer op for mængden af beskyttelsessignaler. Vi vil altså gerne have så mange informationer som muligt omkring det her område nede i foden, da vurderingen den tyder på, at der er fare på færde. Og det gælder blandt andet signalstofferne glutamat, histamin og substans P. Det hedder descenderende facilitering, og det vil resultere i øget smerte. Det andet, der kan ske, det er, at hjernens vurdering den kan blive, okay, det her det er ikke farligt, og der er ikke så meget grund til bekymring. Og i det tilfælde, der vil hjernen udskille nogle andre signalstoffer til rygmarven, som skruer ned for mængden af beskyttelsessignaler. Det gælder blandt andet de signalstoffer, som der hedder dopamin, noradrenalin, oxytocin og GABA. Og det hedder i fagtermen descenderende inhibering, og det fører til mindre eller ingen smerte. Hjernens trusselsvurdering den har altså stor betydning for om og i hvilken grad du oplever smerte. Og selvom processerne de sker i hjernen, så er det ikke fordi, at du bare kan tænde og slukke for dem. Man kan altså ikke sige, at dine smerter blot er noget, du tænker dig til. Når man har længerevarende eller kroniske smerter, der kan man se, at hjernens evne til at skrue ned for mængden af beskyttelsessignaler, den forringes. Og en måde at påvirke trusselsvurderingen på, det er blandt andet ved bedre at forstå, hvad smerter er, hvorfor de kan opstå, og hvilke faktorer, der påvirker dem. Vi kan se fra forskning, at en bedre forståelse for smerte kombineret med bevægelse og træning, viser sig at kunne reducere smerte og øge dit funktionsniveau. Tak fordi du så med. Vi håber virkelig, du har fået noget ud af den her video. Husk at like vores video og abonnere på vores kanal, så kommer der automatisk nye videoer af os i dit nyhedsfeed.